Are you fucking kidding me? Så ind i teamrummet, fordi jeg skulle klare sådan en challenge, så hed jeg skulle gøre et eller andet her og smadre noget. Og så så jeg, der havde en quest, men jeg skulle snakke med hende her. Så gør jeg det, og så får jeg en big pump af hende. I, og så sidder jeg til, det er i Team Rumble Game. Jeg kunne få... Oh my god. Ej, det er træls, det der. Oh my god. Hvis jeg har fået ham der også, ikke? Jamen, det er sgu træls, det er det der. Er du det? Jeg er pænt ligeglad. Super! Jamen, jamen, jeg er faktisk enig. Værsgo, du må få den her. Og mig til dig. Værsgo. Den bliver du glad for. Hej, og velkommen til. Det var en lidt træls start, at jeg simpelthen får min første guldpumpband character i Team Rumble. Ja, sådan er det jo. Altså, ja. Vi er på talefod igen. Jeg har snakket med hende siden. Jeg tror, jeg har snakket med hende siden. Så kommer jeg i hvert fald til det, fordi vi har en eller anden i Bunny Burbs en gang imellem. Så ja, det er sådan det. Men i dag, der spiller vi Arena, og som I kan se her, det kan jeg faktisk ikke se foran min webcam. Og den gider jeg ikke lige til at flytte flere dogen. Vi har 1370 point. Og det er jo ikke sådan vanvittigt meget, men... Ja, vi spiller for hyggers, mig og Noffen Gaming. Det er rart det der med at få noget liv på kill, det kunne jeg godt lide. Vi fik også nogle wins, men det var sådan mere i starten. Var det det første game? Jeg tror vi tabte, og så vandt vi. 8. win, tredje, og så slutter lidt af på en fjerde plads, jeg havde tænkt. På en anden plads, på sådan lidt træls ting. Jeg skal virkelig vende mig til Arena. Det var et problem i alle games, tror jeg. Også da midt under med vand. Jeg havde ikke nogen mats til sidst, fordi jeg bygger for meget, når jeg sådan skal ind i næste zone. Så prøver at tage stille og roligt. Og så kommer jeg måske også til at misse nogle mats. Det var også lidt småt dumt. Ja, sådan er det. Det er hvad der sker. Men ja, hvis jeg vil se mere Arena selvfølgelig i fremtiden, så smid gerne videoen et like og skriv ned i kommentarerne. Om det skal være solo, eller om det skal være manoffen, det må jeg afgøre. Og så lad os bare komme i gang. Har vi normalt duel, så skal vi prøve Arena. Se hvordan det går. Det er op til dig. Lad os prøve. Jeg er frisk på det hele. Vent, hvis vi er Arena, så skal jeg lige være, så skal jeg lige tage tryhard outfit på. Det er det. Har du kun et outfit alligevel? Eller har du tryhard outfit også? Ja. Okay. Holy shift. Wait, har den altid haft blå sådan rundt om hovedet? Den her style? Ja. Det ved jeg ikke. Men kan man egentlig ikke komme i den bedste division ved bare at få et kill, og så dø, og så få et kill i næste game og dø, og hele vejen op? Det tror jeg ikke, nej. Mister man også pointer? Ja, det gør du i de højere, altså jo højere du kommer op, så koster det point at starte game. Der er to lande med mig her. Kom ind for siden. Wait, jeg kan bare høre ham løb. Er han disconnected? Han er disconnected. Han lyder Hvad fanden er det for en? Så skulle jeg lige til at sige, kan jeg så ikke lige få fuld liv? Nå ja, sorry. Jeg glemmer helt andet ting. Værsgo. Så er det lige meget. Hvis du havde mini, så er det... Ja. Ja, han var pænt meget disconnected, var han ikke? Jo. Løb han bare ind i væggen, eller hvad? Ja. Han lige spawnede sådan en løbmaskine, så stod han bare der. Hvad hedder sådan en? Fedtmel, eller hvad hedder de på dansk? En løbmaskine? Ja, men hvad? Løbebånd? Løbebånd, ja, det hedder, ja. God gammel løbmaskine. Ja, det er meget bedre. Oh, okay. Primal AR'en virker igen, Nuffy. En triple headshot, og har ramt ham ikke engang i kroppen med 5 skud eller sådan noget. Det var voldsomt, det der. Næsten mål. Og mål. Nej, stolpe. Denied. Oh shit, jeg er død her. Han er cracked. Okay, så det er hans mate derovre. Det går jeg ud fra. Han lige ved. Han er død, unge. Han havde en helt big pump. Ja. Okay, jeg smadrer lige det her træ her, for jeg er da træt af, at det brænder. Er du træt af, at det brænder? Der var dårligt. Der er nogle pile her, ikke så mange der ligger der. Man der kommer nogen nede fra nord. Okay, men der er de pile her. Han roterer. Hvad laver de her? Jeg kan ikke se noget. En nok. Kan vi skyde det her træ her?
Ja, der er to tilbage. Jeg har ikke noget loot af dem her. Den har du på. Ja, every day. Og det er even close, jeg kommer ikke på mig selv. Ingen match. Men det er nok. Kan det være? Kan det være? Det kunne det være. Hæft, det var stil. Jeg spiller som en hat. Jeg rammer ingenting. Ja, det gør jeg også. Men du fik hvad? 14 kills eller sådan noget? Ej, så mange fik jeg ikke. Jeg fik 11. Husk også med at sofa. Du kan allerede gøre det. Ja, til morgen sofa. Det er hun faktisk. What? The best sofa around. Wait, what? She's the best. Sofa around. Nala! Hvor kan I blive der? Hvis du ikke får nogen den der, så smadrer jeg dem bare for dig for mig. Jeg slår lige en gang. Jeg slår lige lidt på den her. Så nu. Vi er sneaky. Kæft, de opdager sig aldrig. Hvor er den ene? Det var mig, der skød. Okay, jeg kører så bare lige her. Okay. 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 En Black Knight. Oh shit. Det er lang tid siden, han har spillet, eller hvad? Ja, han er en sæson 2 gamer i chapter 1. Men der er flere. What the? Laser! What the flippity flop? Jamen, det er sådan lidt fra dag til dag, om den er en laser, den her. Det er sådan, de er inde og nerf den dagligt, og så når så folk brøger... Så de regulerer den fra team til team. Jamen, det er det. Det er sådan, det fungerer. Troomies! Yes, der er også et bål over hytten der. Du, vil du være min shroommate? Skal vi så bare sidde og svampe hele natten, eller hvordan fungerer det? Det er roommates, der svamper den. Okay, det kan vi da godt. Jeg har aldrig prøvet at svampe med en rumme, men altså... Det er... Ja. Jeg kan anbefale champignon. Den er jeg faktisk helt glad for. Det går de smager ikke af noget, men jeg kan ikke lige konsistensen af dem. Nej, jeg yep. Mener godt, du har sagt det før. Der var nogen, der dræbte et svejlvejent herude. Okay. Eller så døde den bare storm, den døde. Ja, yeah, no, no. For fanden, det fucking quick edits all the time, man. Wait, han skød mig igennem sin ramp. Eller min ramp. Uheldigt. Dabba. Hvor funky musik. Har været folk her? Kitty, eller er du en kat? I don't know, but if you mess with me, you gotta get scratched. Kommer du ind i bilen nu, Fy? Hvor står den? Den er, vi skal den anden vej. Er du sikker på det? Ja, jeg stopper med det. Jeg har stoppet med at danse. Lol. Okay, jeg bare ruller. Nu, Fy. Kommer min pil så ned igen. Den er flæk kommet ned nu. Jeg tror ikke, den kommer tilbage. Ej, det gør faktisk ikke. Det kan godt være, det er det. Hvordan rammer han mig, når jeg ikke rammer ham? Han er skjort. Han er død. Er vi good? Rainbow! Okay. Oh my god! Fuck off, cunt! Han følte sig. Nu er Dotten. I Dotten. Han har Dotten. I Dotten. Let's go, cunt! Det er mig. Sorry. Det er okay. Jeg tror, vi Gucci som en kat. Åh! Man kan ikke... Nå, okay. Jeg går ud i stormen. Okay, og nej, eller med det. Kom. Ja, runnings now. It's wolf pile guard. Det kalder de ham. Hvad er det? Raptors? Nej, hvis jeg lige havde en cloak. Raptors, pile guard! Ej, det bliver bare dårligere nu. Arne, de er efter dig. Nu fik vi nødt til at snakke. Jeg hader det her, men det... De er så cute! Nej. They have to dead. Jamen, de er very dead nu. Jeg sidder med Hassan, der er død. For helvede, Hassan! Er det den anden, eller hvad? Nej, jeg... Han er her. Prøv at brænde ham lidt. Han er one shot. One shot, det er så lidt take. Der er nogle andre, der skyder. Han død. Nice. Nej, lad nu være. Jeg vil ikke gøre noget, jo. Fuck off, cunt! Den spiser mig!
Jamen, det er jo klart, de er sultne. Jeg havde lige ekstra mat eller noget. Ej nu, Uffi, jeg vil se her. Er der flere? Jamen, mate, den dræber mig jo. Big Shield. Jeg har Big Shield. Jeg har masser af Big Shields. Okay. Nej, de døde alle sammen nu. Kønne, kom over det. Skal jeg virkelig leve med et vildsvin nu? Altså, nej, du skal heller ikke have et fucking vildsvin. Jo, jeg skal have venner med i mål. Det var mig. Ja, men nu har jeg to vildsvin. Maja. Ja, der er ham, ja. Det er Torben. Maja har ham, ja. Nu fire Torben. En er low. Okay, jeg er også low. Det skal du lade være med. Jeg prøver. Bare lidt panik her, skal jeg have dig om. Så kønt. Jeg kommer lidt op. Sidste er one shot. Han død. Okay. Jeg er en control player. Det er du da. De der mats der, dem vil jeg faktisk gerne have. Kan jeg nå fat i dem? Jeg prøver lige. Han har den hurtig shotgun. Jeg hedder det. Han er cracked. Han døde i solen. Vi skal ned i kønne. Ja, men jeg skal lige først. Han går lige med. Han er din. Nej. Han er min. Ja, der kønne. Det er slet ikke nogen skuff i min, jeg får. Og han er væk. Du er en fucking controller player. Jeg er forsvundet. Du finder mig aldrig. Og ved du, hvad man gør, når man er forsvundet? Så danser man nu, okay? Jeg er heldigvis returned til lobby. Løgn. Hans mænd er også hvid. Han har ramt 60 hvid nede. Nede sydøst. Nice. Get laser. Der er en her. Oh, big damage. Big cock, kan man sige. Ja. Hvad laver han? Han skulle da lige have skjold. Det var da et voldsomt sted, Mini. Han skulle da have det skjold der. Mini, the man of the midnight. Take me to the dark side. Because I'm your lord. Så lordy. Lige gævende, der er penge. Ah, noget i den tur. Badabadam. Jeg skal på lokum. Badabadam. Skynd om mig. Badabadam. Der er noget, der trykker. Badabadabadabadabadabadabadab. Hvor der er på vej. Let's go. Gang nogle gange. Ja. Jeg smider... Fuck, vi er langt væk fra en anden kønne. Ja. Men det er også bedre. Altså, jeg vil gerne have lidt mere afstand, faktisk. Jeg er fuldstændig glad med, at jeg er her. Nok. Han er low. Nice. Han er low så. Også. 108. Bare heal lidt. Hvad gør du? Kan du blå? Oh, nice. Oh, nej. Jeg tager ham op. Okay. Red. Han er low. Jeg har fuldt skjold til dig. Crack. Wow, shit! Nok. Hvor oppe? Jeg vil læse nogle andre. Ja, jeg er bare lige i gang med at heal op her. Fint. Det var meget uventet. Det var ikke shotgun. Okay. Det var rigtig galt, det der. En død. En tilbage. En cracked hernede med mig. Det er den sidste. Det er sat med mit kill. Det er nu fisk kill. Hvordan? Fanden er han henne? Det er mit kill! Det er et kill, Nofi. Never in doubt. Hvor fanden var han henne? Han er jo i zone. Jeg ved ikke, hvad han tænkte umiddelbart. Det skal jeg være omkring. Ja. Nå, så du vil gerne have vores lama, hva? Nå så. Det bliver da nok et nej. Men hvor var han smidt? Ingen. Han over mig. Ja, han er her. Han er cracked. Det er ikke ham. Han er... Helt HP. Det var simpelthen ikke nok. I mean, jeg kigger også igennem. Han smidt ham. Du er bare en bedre spillerkøn. Jeg kan bare huske det. Det er bedre sådan der. Oh.
Kom ind. For det var sige til den der fight der, jeg kigger, jeg sidder og mit, hvad hedder det, mit kamera er bag i, hvad hedder det, fenset der, hegnet. Det er da pisse irriterende, det var sådan, jeg fightede. Det er da bare lidt mere spændende nu. Ja, hvor er det egentlig mig? Er det mig? Fordi shotguns, nu fie. Jeg er her. Ja, jeg kan ikke lide det. Blomme! Der er ikke noget blomme. Giv mig lige en shotgun herinde. Kom ud. Jeg baitede dem nu. En cracked. Jeg ved ikke, nice. Hvad for en. De stod oven i hinanden. Han er meget low. 44 hvid. Joj. Det er ikke set før. Det er det. Dræber, dræber. Nå, nice. Hvad er shot? Der er en shotgun! Let's go! Det har jeg ventet på. Åh, oh, laser den ene. Åh. Oh. Primer rifle virker nu, Fi. Igen. Det er sæt med dejligt at høre. Det er så lækkert. Jeg tænker, jeg vil ikke jojne dig igen, så stod lige kigget. Ja tak. Jeg skulle lige skyde, så tænker jeg, nah, okay. Ja, fordi han var nemlig one shot igen. Ja. Oh, wow. Ham havde jeg ikke engang set. Nej, jeg ikke. Okay, jeg bliver tyret ned her. Går du lige skulle lidt? Jamen, jeg er da bare en stor skydeskive, åbenbart. Det er du. Det er da bare glad for, det der. Jamen, det var da dejligt at se, at du også kunne blive ramt. Det er bare godt lige at vide, at det ikke bare er mig, de er totale imod. Ja, at jeg ikke hacker. Du kan være chauffør, så kan jeg danse kitty dansen. Hvad er det? Nå, kitty dansen. Oh my god. Jeg troede, du sagde kine dansen eller sådan noget. If you mess with me. Skal vi tage et drum? Det er godt. Ej, er der ikke noget lyd på grund af din radio? Yes. Awww. Ja da. Nå, ej, så stopper jeg lige der. Hvad er det for noget? Jeg går ud igen. Wait. Oj, holy shit, okay. Wow. Der er flere. Der er flere hold. Wait. Der er nogen lige under dig også. Ja, det kan det her. Der er meget larm, var der bare heller ikke herinde, synes jeg. Nej, de sad også bare, kigget på mig og ham der fight. Jeg bygger bare lige lidt en noget sikring her. Ja. Jeg går bare og samler alt op der på vejen. Lidt hårdt. Så lige så snart jeg lige får lov til lige at poppe en mini, så gør jeg det. Ja. 100 død. Var det ham, der løb mod mig? Ja. Nice. Den anden, han sidder over i boksen der. Godt, han skød. Wait, dommer! Dommer! Han skød mig igen, min væg er ret sikker på, men det er også fedt nok. Han får dog ikke mine floppers. Ja, han kommer ned mod dig. Det var en fed måde at dø på, det der. Wait, jeg har jo en gang. Hvordan fanden gør jeg lige det her? Skal jeg flere af den her? Jamen, jeg har jo ikke nogen... Er der en makeshift shotgun her? Jeg har jo sådan en... Der er lavet en pump. Det er mærkeligt. Det er faktisk lidt dumt, det her. Nej, det er en her. Det er sat med heldigt. Kalkuleret nu, vi. Nå, han har en challenge på fishing holes. Okay. Prøv lige. Jamen, mangler vi guld til noget. Vi kan rigtig upgrade hos andre alligevel. Mate. Oh, fuck. Der er en frog her. Den kan du bare tage i stedet. Okay. Jeg kom til at... Skød du Mr. Man? Ja, du var det. Med harpunen. Jeg har lige lukket det. Hvordan rammer man mig igennem der? Nej, det håber jeg mere. Kom tilbage. Har du død ham? Nej, han er virkelig et håber. Ja. Oh shit, hvor er han? 130. Oh. Han er hvid. Jesus. Holy fucking shit. Det er bare fødekæden, vi ser det. Nej, det raptor er lidt ligeglad. Never mind. Jo. Jo. Fanger man din kylling? Det er fucking naturprogram. Ja. Det er Discovery, den dræbte, det her. Hvad? Raptoren angriber også. Ja. Okay, de er lidt skuffet. De går sådan hen til hinanden, og så laver de deres angreb tror, på samme tid. Jeg tror også, ulvene vinder den der, fordi de har det ikke mere liv. Jeg hjælper raptoren. Jeg hjælper ulvene. Ej, Nuffy. Uffe! Fy! Hvor? Fy!
Ja, mig, den prøver at komme op først også, men den kan ikke nå os her. Nu kan den ikke. Der. Der er bare nogen udvist. Hvis jeg bare havde et build med, så kom nu. Der er ingen mere tæller. Ja. Yeah. Åh, 30 HP. Er ja, lidt match der, så jeg skulle have så meget forhold damage, så tror jeg den har været der. Åh, oh, jeg kommer til at trykke report på det. Fucking jamen, hacker. Hvis jeg havde et build mere, så kunne jeg have kommet ind. Ja. Ja, man skal bruge mange match til det sidst. Eller det er jeg fik ham der, om der jeg bare fik noggis. Han døde insta. Hvor fik jeg hans match? Jeg tror måske ikke jeg fik hans match. Det er faktisk lidt små dumt. Ja. Jeg tror jeg missede en masse match. Det var en miser. Det er sgu. Det var kigge. Åh, jeg hørte det. Jamen, det er altså, hvis det er med den på nu, så. Altså, nu bad du selv om det. Nej. Jo, det gør du. Nej, det gør jeg ikke. Jo, det gør jo. Heldig, at jeg muted indgame i min blød. Jeg danser den i virkeligheden endnu. Det er mega svært at danse, det her. Det er en anden hat. Rykker din booty sådan der? Ej, det går den ikke, for jeg sidder helt meget stille. Der kan man stadig godt lige hoppe den lille bitch. Tjek, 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 tjek.